Ja, NF spurgte lige dernede. Jeg tror, du er safe til at rykke derovre, måske. Nej, jeg er død. Har det. Smid mig bare lidt til dig. Fuck! Jeg lige rækker rapinen, mand. Holy shit. Hvad skete der? Hvilken RPG i spasken? Det er altid noget, der det er repair station derinde. Lige ved siden af dig. Der skal nogle ærsats, der også noget. Ja, men det er der, vi kan komme fra. Ah, we find that form, but it's exact. It's only me that has escorted our half here from my squad pinning the southwestern hip, and then I'm single. Stop that move, shoot it, man. But it's hard to get here. Yeah, we're taking 904 here on the north. Ja, jeg ser ham, der fik dig. Han sidder under broen. What a cunt. Whoever has a Humvee on the bridge, look out. Enemy RPG on the bridge. Outskirts, guys. All the takers outskirts instead. Kæft nogen om i lommet. No, listen, you just take down the four bit outskirts, so my squad will be able to take it again. Sure, just long as you hear. Countryard is not also. We still have southwestern forts and tech people can break out from it. Okay, vi fik ham faktisk. Jeg tror, jeg kører på outskirts, når jeg er færdig her. Ja. Ja, vi mister outskirts nu. Så er det næsten nødt til. Det er helt knippet det. Helt knippet det hele altså, man. Fuck, man. Okay, mig og Dan, vi rykker op og ser, om vi kan tage den der forop. Der er rally til der. Jeg er herinde igen. Ja, lad os rykke op og tage den der forop ud. Jeg må beskytte Village nu. Det er det, min mål er. Ja. Så der er ikke skrive kaffen af, skal jeg sige op. Bare vil lave patruljekørsel. Oh, enemy savage. I think it's only me. So... Nej, I'm down. For those attacking country, all the west is hot. That western building is marked up. Jeg ser den, ja. And outskirts, yeah, enemies are camping outskirts. They said hard out, we can see them from the south. Yeah. We're dealing with them. Okay, lad os lige krave den her hurtigt. Okay, hvis vi skal ind i bygningen, så holder jeg spawn på øjnen. Ja, ja, krav den her, krav den her. Okay, jeg graver. Fuck, de f***ing. Krav den her. Bare hold spawn. En eller anden krav. Nej, jeg tager radioen ud. Okay. Bare hold dem. Bare hold dem ind i spawn. Jeg ser til, hvis jeg kommer til at dø. Okay. What the fuck? De her, vi giver mig. Ja, sådan der. Okay, lad os komme op til starten. De rammer altså godt, da vi spiller rundt, det må man sige. Jeg er ovenpå. Fik jeg en RPG? Ja, nu ramte I den hele derude, hvor jeg kører. Ja, den her fob har gjort, som vi ikke har kunne tage det andet. Når han fik den. Det er sådan noget bullshit, det her. Nu er de altså pænt tæt på vores sydlige fob dernede ved... Ja. Fob down on squad 3's position. Jeg kan høre det udenfor. Det er mig. Har det? Nå, ja, okay. Lad os rykke... lad os rykke ned på... Fuck, vi er OP. Jeg er bange. Der skyder nogen over. Det er venligt, det er venligt, det er venligt. Ja, det er bare... uheldigt. Guys, if you're going, you're going to move those guys. Uden de ved det. Stop fighting that point. Lad os rykke op ad vejen, og så rykke ind i en smide en... Eventuelt smide en forpejne. Det er en
forop så tæt på. Ja, lad os smide den forop, eller lad os tage den her forop her ind i bygningen. Vi attacker den her. Ja. Ja, de har en grenadier derinde. Nej, de kan ikke have grenadiers. Nej, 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 det er en af vores. En af vores. Enemy sound that fob up. Og de kan da heller ikke have en fob her. Det er altid tæt på. Ja. Pas på, der har vi taget skud. Jeg kører lige ud til Village. Ja, det er helt i orden. Jeg tog lige gunneren ud på bilen. Nice. Vi smider lige en rally helt op. Fire sekunder. To. Enemy technical on salt bridge. Kæver ikke. Fuck, hvor mange teknikers i øjeblikket. Moving to west. Der er en over på taget herovre. Så der er sådan en white building 245. Begge to. Lige over for 240 derovre. Hov, den vi kører på hovedvejen. Yep. Ja, hoveddøren. Vi fik noget lort så. Ja, der så er to derovre. Jamen, vi fik en. Okay. Oh my god, hvad er det, der skyder på mig?